Hej og velkommen til Rigtig Madkøkkenet. I dag skal vi lave lidt torsk, som I kan se, og som sædvanligt så har jeg startet lidt i forvejen. Torsken her, det er vores torskeportioner. Jeg har tørt den op i køleskabet natten over, eller man kan rent faktisk tage den ud om morgenen og lægge den i køleskabet, så når man kommer hjem om aftenen, så kan man meget nemt pakke torsken ud, og på skrå skære den i helt tynde skiver, cirka 2 mm. Så lægger jeg dem ud på tallerkenen, det kunne også være stor fad, hvis man laver en større portion, men i hvert fald lægger jeg bare torsken på her. Jeg tror så lidt salt henover, skal man være sådan, have en eller anden form for mål, så kan man sige cirka 9-10 gram per kilo torsk passer. Så jeg har skåret torsken i tynde skiver, drysset med salt på tallerkenen. Helt stille og roligt, ikke andet. Her har jeg pisket mig en mayonnaise, og jeg bruger som altid olivenolie. Det kunne også godt være avocadoolie, men mest bruger jeg olivenolie, altså en mild en af slagsen, og pisker mig en helt almindelig mayonnaise. Mayonnaisen, den tilsætter lidt muslingesaft. Og muslingerne koger jeg med lidt grøntsagsrester, lidt persillestilke, lidt hvidløg, lidt skalotteløg, laurbær og citronsaft. Jeg holder mest af at bruge citronsaft. Jeg synes, jeg giver den mest præcise smag. Damper muslingerne under låg. Når jeg kan tage fat i muslingerne, ligesom at pille muslingekødet ud af skallen, uden det går i stykker, så er de færdige. Så tager jeg lige hælder dem over i en skål, så de kan køle hurtigt af. Piller kødet ud af muslingerne. Og saften, den siger jeg igennem et viskestykke. Og det er den, jeg har her. Muslingerne kan se, det er meget hernede. Det er nogle meget små nogle, men jeg har halveret dem. Mayonnaisen tilsætter jeg lige muslingesaft. Nu hvor jeg står her og pisker, så kommer jeg i tanke om, det kunne være sindssygt lækkert at komme karse eller friskreven peberrod i mayonnaisen, men det har jeg ikke i dag. Det kunne faktisk også godt være wasabi, det ville også være lækkert. Men lige andet til lige at gøre den lidt kras. Og jeg pisker lige præcis så meget muslingesaft i mayonnaisen, at den bliver flydende, sådan så jeg kan hælde den ud, fordi jeg vil gerne have den til at dække torsken bagefter. Lidt ligesom når man laver en tunmayonnaise til Vitello Tonnato, den her italienske ret med, med tunsauce og koldt kogt kalvekød. Får lige en lille smule mere. Det gode ved muslingesaften her, som er sådan en udtalt sød smagen, det er, at når man pisker mayonnaisen med olivenolie, sådan som jeg godt kan lide, fordi så bliver den ernæringsmæssige værdi rigtig. Pisker man den med vinduekerneolie, så får man et dødt produkt, der ikke er egnet til at spise. Men bruger man dermed en god olivenolie, så får man en sund og lækker mayonnaise, bortset fra, at den kan smage en lille smule bittert. Det modhjælper saften fra muslingerne, fordi den er sådan lidt sød i det. Så I kan se, at den er sådan nærmest sådan lidt yoghurt-agtig. Jeg tager mine hakkede muslinger, så er det der muslingesaft til side, skal vi skrue med. Mine hakkede muslinger, og så mine krydderurter. Og jeg tror alle sammen, hvis man ellers går op i det, så vil man ret hurtigt finde ud af at finde sig en blanding af krydderurter, som man synes smager rigtig godt. Jeg er for eksempel vild med kørvel, persille, purløg, estragon. Og det kunne sagtens være det, der udgiver blandingen her. Det kunne også være, det bare var persille. Det kunne også være, det bare var estragon. Det kunne også bare det bare var purløg. Arbejde med det, rod med det og hygge med det. Fordi det der med at arbejde med krydderurter, det giver så mange spændende nuancer af ens mad. Det giver virkelig vitalitet. Torsken tynde skiver. Jeg salter den. Salter bare på tallerkenen. Og så kommer jeg mayonnaisen her henover, fordeler den lige lidt over. Sørger for, at jeg får lidt af muslingerne med. Og får den her muslinge krydderurte mayonnaise. Sådan lige nedtørftigt dækker torsken. Og her der har jeg lidt julesalat. Giver en super god lækker bitterhed. Jeg har sprøde saftige agurker, hvor jeg har skrællet, fjernet skrællen og kernerne. Og jeg har radiser, fordi det giver sådan lidt bid. Det hele har jeg taget lagt i isvand med koldt vand med paristerne i, sådan så jeg kan se, at de nærmest sådan kolder lidt op og bliver spændstige og lækre og sprøde. Og jeg tager bare og lægger sådan lidt på her. Det er der ikke rigtig nogen regler for. Jeg kan bare godt lide, at det ser sådan lidt luftigt og lækkert ud. Så sørg for, at de her grøntsager, som krøller lækkert og kønt, at de kommer til at ligge sådan let, så man ikke dækker det hele, men stadigvæk kan se torsken nedenunder. Kommer lidt agurker på. Og her kunne man selvfølgelig pynte af med kørvel, eller man kunne komme et hakket purløg eller stagonblad henover. Men jeg kan egentlig meget godt lide nogle gange, at det ikke bliver en stor farvelade, men at det bare er sådan lidt sart, som det er tilfældet her. Giv den lige et lille drys peber. Og så bare en lille smule salt på toppen af grøntsagerne her. Og på den der måde, super lækker, meget, meget nem, velsmagende salat. Lidt saltet torsk, saltet direkte på tallerkenen. En mayonnaise lavet med olivenolie. Jeg har sødet lidt, om man kunne sige det, med muslingesaft, kommet hakket muslinger og krydderurter i, og ovenpå radiser, julesalat og agurker.
super lækker, lille, saftig sommersalat. Velbekomme, og tak fordi du kiggede med.